Okay. De næste billeder er forestillinger. Det er den måde, kunstneren har opfattet landbruget i denne periode. Dette billede viser perioden for romantikken. Det kan vi se ved lyse farver og idylliske omgivelser. Det er hårdt at være landmand, men dette billede viser en idyllisk tid. Dette billede viser den dystre tid i perioden 1880'erne. Det kan vi se ved den lange afstand mellem gårdene, det vil sige landbrugsfællesskabet er opbrudt. Det skal også give et udtryk for, at det er hårdt at være landmand. Borgerskabet i København krævede i marts 1848, at kong Frederik den 7. skulle indføre en fri forfatning. Kongen accepterede den 5. juni 1849, underskrev Frederik den 7. Danmarks første frie forfatning, Danmarks Riges Grundlov. Med grundloven fik Danmark to lovgivende forsamlinger, Folketinget og Lands. Sidste halvdel af 1800-tallet var præget af en omfattende modernisering af det danske samfund. Efter de store ændringer i 1848-49, der kom gang i industrielle udvikling, velstand steg og nye politiske reformer skulle sikre en mere fri økonomi. Den første industrialisering af Danmark skabte nye økonomiske og politiske vilkår. De mange arbejdere i industrien havde fælles interesser. De ville blandt andet sikre sig den højst mulige løn for arbejdet, rimelige arbejdstider og bedre sikkerhed på arbejdspladsen. De mange arbejdere begyndte at samle sig, og i 1871 opstod der en arbejderbevægelse i Danmark. Der opstod også et andet politisk arbejderparti, Socialdemokratiet. Det var i begyndelsen en del af arbejderbevægelsen, men blev i 1878 en selvstændig parti. I 1884 blev de to første socialdemokrater valgt til Folketinget. Mens industrien voksede i byerne, skete også forandringer på landet. I midten af 1800-tallet havde Danmark eksporteret store mængder af korn til udlandet. Situationen ændrede sig midlertidigt i midten af 1870'erne. Nu gjorde dampskibene og jernbanerne muligt for USA og de østeuropæiske lande at eksportere billigt korn til Vesteuropa. I stedet valgte de danske landmænd at oprette kvæg og svin. I samme periode blev andelsbevægelsen grundlagt i Danmark. Bønderne slog sig sammen om at oprette blandt andet et mejeri og brugsforeninger. Her samarbejdede de om indkøb og produktion og delte overskuddet i forhold til hvert enkelt medlems omsætning. Der blev også oprettet andelsslagterier, som sikrede landmændene kontrol med både produktion og afsætning af deres kød. Andelsbevægelsen har betydet meget for dansk landbrugsudvikling og samfundet som helhed. De demokratiske principper, der lå til grund for andelstanken, er senere blevet en vigtig del af det moderne danske samfund. Der findes stadig mange andelsvirksomheder, selvom de fleste efterhånden har fjernet sig ret langt fra deres oprindelige grundlag. I slutningen af 1800-tallet blev det politiske strid hårdere mellem rigsdagens højre og venstre kræfter. Partiet Venstre, der repræsenterede bønderne, havde flertal i Folketinget. Det konservative parti Højre havde flertal i Landstinget.